Aber irgendwie fängt es von ja auch voll in die Kriminalität. Sagen er den mest alvorlige i rækken af sager mod præster. Siden TV-avisen i aftes har nye ofre henvendt sig med historier om sexmisbrug blandt kirkens folk. Politiet har valgt at droppe sagen. Politiet har undersøgt to konkrete anmeldelser og ikke fundet noget grundlag for mistankerne om mishandling. En præster misbruger sin magt. Det er så vanvittigt, at man i Danmark kan manipulere sig til sex uden at blive straffet. MeToo-bevægelsen har heldigvis vist, at du ikke bare udnytte andre folks seksualitet. Jeg modtager et opkald med en præst, som har forgrebet sig. Og der tænker jeg, nu er det kraftedme nok. Nu siger jeg det her til nogen. Desværre så skal der altså være en så brødende kar, der kræver, at der også er en konsekvens. Moralsk er fuldstændig forkert. En leder må ikke gøre det. Et ondt menneske. Jeg har indlagt mig fuldstændig. Han bruger Guds navn. Jeg bliver ked af det, fordi det han synger om, det er bare det han gør. Han synger om fred, han synger om peace, han synger om piger, der bliver voldtaget, børn, der bliver slået ihjel. Det kan man ikke at slå nogen folk ihjel, men han har slået folk ihjel psykisk. Nogle gange er jeg glad for at komme ud af det der. Andre gange så er jeg frustreret og sur over, at jeg har spildt 8 år af mit liv på det der. Hvorfor det er, jeg ikke bare brød ud noget før? Hvad er virkelig så svag? Er jeg virkelig en sådan svag person? Jasmin er 25 år gammel. Hun har boet det meste af sin barndom i en lille by på Sjælland. Jeg voksede op uden en far. Min far har ikke været en far, altså sådan, der har været til stede eller har set mig vokse op. Hvis der har været modgang, har han ikke været der. Hvis der har været optur, har han ikke været der. Jeg var 5 år gammel, da jeg kom til Danmark. Mine forældre var jo katolik, ikke? Altså, men jeg var jo lille, og det interesserede mig slet ikke. Altså, det der med kirke og Gud. Altså, jeg var bare med for at være med. Ikke? Det afrikanske miljø, det var ikke rigtig noget for mig. Altså, i min folkeskole var det kun hvide mennesker. Jeg har gået på efterskole i 3 år. Og det var en kristen efterskole, jeg gik på. Jeg synes, det var vildt spændende, det der med Gud. Og så har jeg så hørt, at der var en kirke i Aarhus, en afrikansk gospelkirke. Der var nogle sange, jeg kunne relatere til, og altså, det var bare, der var gang i den, og det kunne jeg vildt godt lide. Det var så der, hvor jeg ligesom møder den her præst her. Kirken hedder New Covenant Church of Jesus Christ. Det er en frikirke, der ligger i en garage i udkanten af Aarhus, og ledes af præsten Felix Kalonda. But we are here to hear about Christ, but I use the experience that I have, what I see, to teach. Han kalder sig selv apostel og bor i huset ved siden af kirken med sin kone og 3 børn. Hvem tror på Gud? Halleluja! Halleluja! Det er vores gospelkor, og jeg er præst hos gospelmusikeren. Jeg er oprindelig fra Kongo, og Kongo det der, hvor vi snakker fransk. I frikirken er der 40-50 faste medlemmer. Præsten missionerer om sine budskaber på gaden og døber folk i den kristne tro. Han siger, at han kan helbrede sygdomme ved hjælp af Guds kraft. Smerte forsvinder i Jesu Kristi navn. Til at starte, der havde vi ikke rigtig en relation, præsten og jeg. Men det endte vi jo så med, fordi jeg synes simpelthen, han var så sød, han var så god, og han var god til at snakke med dig. Felix, han er rigtig god til ligesom at spørge ind til, åh, har du spillet håndbold? Ej, hvor fedt. Og, altså sådan interessere sig for mit liv. Vi har en beautiful woman in the house. Hun er den bedste far, der er ved
If you are beautiful, make some joyful noise to the Lord. Og på det her tidspunkt, der, altså, vi så alle sammen op til ham. Altså, han var Gud for os. Han kunne profetere, han kunne hele, altså han har helet kræftpatienter. Han har helet folk, der ikke kunne gå, og lige pludselig kan de gå. Jeg flytter til Aarhus, da jeg er 18 år gammel, og han er rigtig god til at tage imod mig, og rigtig god til, at du kan sove her, og du kan sove der, og åbne sit hjem, hvor jeg også sov der, og hans kone laver mad til os, og der var også piger fra Norge, der kom, og de sov også hjemme hos ham. Så der var ikke noget mistænkeligt over det, og vi kunne se filmen til langt ud på natten, og vi kunne snakke til langt ud på natten, altså vi lavede ikke andet, altså vores liv var kirken. Du skal bare vide, at jeg vil bare gerne høre din side af sagen. Jeg var som en far til alle de mennesker. Jeg har gjort alt for dem. Alt. Jeg tog dem til mine børn. Ja, jeg sagde, at jeg ville aldrig snakke med journalister om det her. I en tid af mig vil gerne snakke med dem, men anden tid er bare bare. Men jeg føler, at jeg skal snakke med dig. I 2016 bliver hjælpeorganisationen Inside Out stiftet. I spidsen af organisationen står Camilla Johnson, tidligere medlem af flere radikale kristne miljøer. Hej Lukas. Hej Camilla. Hej, jeg har Tilde. Inside Outs arbejde er jo sådan bredt. Vi har jo sager over hele Danmark, vil jeg sige. Ikke? Altså hele det område der, og det har jo væltet ind, jeg sagde. Organisationen, som er støttet af staten, består af en lang række eksperter som psykologer, socialrådgivere og pædagoger. De hjælper mennesker, som er kommet ud af radikale religiøse miljøer i hele Danmark. Fordi du kalder dig en kirke, er du jo ikke nødvendigvis en kirke. Eller du kan jo godt både være en kirke og have udviklet dig til at være en sekt. Det kan være, man skal starte med at snakke om, hvad er en definition af en sekt? Man er imod samfundet, den der kamp for at vi skal kæmpe imod systemet. Du kan ikke bare sådan, som i en normal kirke, gå til møde om søndag, og så lade være med at komme de næste 5 søndage. Det kan man jo godt i en normal kirke. Et sekterisk fællesskab, der lever man og ånder man for fællesskabet. Og de fleste, tror jeg, er bekendt med de sager, der har været omkring Byens Kirke i Silkeborg. Alle sekter har en magtfuld leder i toppen. Altid. Altså er det en sekt. Og det er ham, der står til ansvar inden for Gud med menneskers liv. Den genklang, vi har mødt, når vi har præsenteret det på Christiansborg, politisk prøver vi at se, om vi kan være med til at ændre nogle ting, og specielt i forhold til lovgivning. Inside Out arbejder for at ændre lovgivningen. Foreningen ønsker, at religiøse ledere skal på straffes for at udnytte deres position til at have sex med menighedens medlemmer. Hvis nu jeg går op og skal undersøge sig min læge, og han begynder at forføre mig seksuelt, så vil man kunne dømme ham. Så vil man sige, det er jo sygt det der, det er jo, der er jo et magtforhold der. Men det er nøjagtigt det samme med en præst. Og man kan sige, på en måde er det jo et mirakel, de ved, vi findes. Altså, og overhovedet har nogen at ringe til. Det havde jeg da ikke, da jeg kom ud. Det havde du heller ikke, så sagde du. Gud var hele mit liv. Troen på Gud var hele mit liv og min eksistens. Som ung voksen gik jeg ind i faderhuset. Og blev derinde i 7 år. Det er jo ikke sådan, at man vågner op en dag og tænker, fuck, jeg er insekt. Den proces tager lang tid. Og det gjorde noget for mig. Men jeg vidste bare, at jeg skal væk. I 2008 siger hun farvel til Frikirken Faderhuset og står frem i medierne. Det har været en utrolig svær beslutning. Men jeg har valgt at gå frem for at tage ansvar. Vi har jo også kontaktet rigtig mange, som havde været igennem det samme. Og ikke bare sådan, du ved, en eller to. Det gik jo amok, altså. Og rent psykisk var jeg ret smadret. Altså og det viste mig jo også, at jeg var heller ikke så underlig alene. Der er faktisk ret mange i Danmark, der har været insekt. Vi snakker bare ikke om det. At være præst, du har set dig selv som en gudsmand. Ja, det gør jeg. Det gør det for. Hvad betyder det at være præst? Det at være sandt er Gud til at rokere en gudskab. Det er Gud, der giver os alt, hvad vi laver. Det er Gud, der er ved alt, hvad vi laver.
I de senere år er præster i Danmark flere gange dømt for at have sex med medlemmer under 18 år. I Frikirke i Silkeborg er en ung præst mistænkt for at have krænket eller forgrebet sig på mindst 11 børn. Men ifølge loven er det ikke strafbart at have sex med medlemmer, der er over 18 år. I det nordvestjyllandske sogn har han krænket en pige og 7 drenge, der dengang var i alderen 12-16 år gamle. Michael Laursen er generalsekretær i organisationen Frikirkenet, der er en sammenslutning af danske frikirker. De sidste 25 år har han selv været præst i en frikirke. Der har været, desværre kan man sige, en 5-6 af de her sådan grælde tilfælde de sidste 20 års tid, som jeg kender til og hører til. Ikke? Og i nogle af dem så har jeg hørt historier, folk fortælle omkring, hvad fik han egentlig ud af det. Og det var jo bare egentlig et udtryk for nydelsen over magt. For nogle af de her magtmennesker, så repræsenterer det seksuelle ligesom den yderste ukrænkelighed. Når du kan få folk til at gøre, hvad du vil have, de skal gøre rent seksuelt, det er det ypperste udtryk for, at nu har du fuld kontrol over det her menneske. Og det giver jo en tilfredsstillelse for sådan et magtmenneske. Michael Laursen bakker derfor op om Inside Outs lovforslag. Så hele den her MeToo-bevægelse, der har været med alt det med seksuelle krænkelser og hele den tavshedskultur, hvor man har accepteret ting, der er gået langt ud over folks grænser. I den kirkelige, der får det så bare nogle greb. Altså, det er klart, at i den kirkelige verden, der kan et magtmenneske, som er lidt dygtig og lidt snu og lidt manipulerende, komme hen og tage Guds plads. Tænk at kunne være Gud, altså. Hvem vil ikke det? Så på den måde, så er der jo en ekstra dimension i den kirkelige sammenhæng, hvor at som kræver, at vi er særlig opmærksomme på det. Der er mange lovgivning, der gør det tydeligt og klart, at du som præst, jamen så har du en position i samfundet, hvor der skal vises dig tillid og ansvarlighed. Og så må det også være en konsekvens, hvis den tillid eller den ansvarlighed, den bliver misbrugt. Bibelen, den skal du engang joke med ham med, fordi altså, det har han. Det kan han fra top til to. Så hvis du har et andet spørgsmål om et eller andet, jamen, så stod han bare den der bibel frem, og så viste han dig jo bare det der sådan noget, sådan, så du var sådan, wow, altså, selv Bibelen siger sådan, så det. For God doesn't change. Car Dieu ne change pas. The Bible says, la Bible dit, he will do beautiful things. Il va faire des choses merveilleuses. Or in its time. En son temps. So there are people who, Gud har været rigtig god til at sige, jamen Gud har kaldt dig, og jeg er den, som Gud har kaldt dig til. Jeg er jeres ven, jeg er jeres far, jeg er jeres spirituelle far, altså. I starten, når man kommer ind, så oplever man jo bare den her kærlighed og fællesskab og lovebombing, ikke? Og det er altså sådan noget med, jeg er din åndelige far, jeg er din åndelige mor, og du ved, du er bare helt speciel, du er særlig udvalgt, du er kaldet. Og så stille og roligt, så begynder man at blive skåret til, kan du sige. Så skal man til at aflægge sin gamle måde at tænke på. Man skal være villig til at arbejde med sig selv. Lægge sine egne meninger ned, gøre hvad der bliver sagt. Og hele den der groomingsproces. Og så har man den der gudsfrygt. At jamen, hvis Gud har sagt det, så er jeg jo nødt til det. Har du på noget tidspunkt givet dine medlemmer ordre på vegne af Gud? Jeg ved ikke, hvad jeg skal svare, hvad jeg kan svare om det. Men ja. Var det en kirke, man kunne komme og gå til frit, som man ville? Som man ville, og det sagde jeg næsten hver anden søndag. Du er frit til at komme, du er frit til at gå, men når du går bare, ikke kunne lægge det på de andre. Jeg vil ikke sige, at jeg har hjertet, fordi jeg har kun brugt det, der stod i Bibelen. Det er fordi, det var en sekt. Det var på internet. Vi havde en Facebook-page. En sekt. Folk er ikke fri. Jeg flyttede fra Norge til Danmark på grund af kirken, fordi at jeg havde hørt, at det var et godt miljø med masser af unge mennesker, der også var kristne. Første gang i kirken, det var
juli 2014. Felix var jo rigtig søde med os. Det var, vi fik kærlighed både fra Felix og alle andre, der var der. Hvis vi havde et eller andet problem, så går vi hjem og får rådgivning af ham. Han var jo ligesom en far for os. Ikke? Og jeg havde jo aldrig fået den der slags kærlighed fra min far. Ikke? Så det var det der, han var meget forståelsesfuld. Hvor er kirken henne? Det er faktisk her. Ja. I hvert fald der. Kan du se den der grå sølvdør? Ja. Ja. Det der inde, det er en garage, så den er ret stor. Vi leger jo bare i en garage, som vi har lavet om din kirke. Der er en scene med mikrofon og PR, altså klaver. Han snakker jo rigtig meget om, at han har brug for penge, og han kan ikke betale sit husleje. Han siger, at du er den eneste, der ser mig, du er den eneste, der elsker mig. Det fik mig til at tro på ham, at måske er han virkelig ked af det, måske har han virkelig brug for mig. Og nogle gange så tænker jeg, at okay, lad mig give ham nogle penge, ikke? Did you put the number there for mobile pay? Så der er mobile pay. All free mobile pay. Mm. On the mobile pay. Han kørte altid sådan dyre biler, fordi at han gik meget op i, at folk skulle respektere ham og se ham som en rig mand. Folk købte gaver til ham, og han gik meget op i hans fødselsdag. Hvis man ikke gav gave, så snakkede han om det. Han ændrede også vores navn. De fleste i kirken fik nyt navn. Fordi at han sagde, at Gud havde sagt til ham, at vi skulle hedde det her og det her. Jeg fik også for eksempel et nyt navn. Det var det mange, der gjorde. Jeg har hørt noget om, at du mente også, at de skulle gå i noget bestemt tøj, at de skulle skifte navn. Stort løgn. Den lille menneske, der kommer til at stå i det, kom en dag. Det vil blive put to shame, fordi de lyder. De står i det. Jeg prædiker om for eksempel, hvad navn betyder. Og så kommer de selv og siger, at jeg vil gerne skifte mit navn. I 2014 kommer Felix i modvind. En kvinde i kirken er gravid. Hendes pårørende er overbevist om, at Felix er faren til barnet. De er vrede og konfronterer ham. Jeg hører, at han har gjort en kvinde gravid. Lige præcis den weekend, der var jeg bare ikke i kirken. Jeg aner ikke rigtig, hvad der foregår. Jeg hører det bare, og var sådan, ja, kom ind og ud, mine ører. Men da barnet viser sig for så ikke at være hans, jamen så fremstår hun jo som en løgner. I 2016 føder kvinden endnu et barn. I dokumenter fra Familieretshuset fremgår det, at Felix denne gang er far til barnet. Han vil ikke forholde sig til sagen fra den gang, men siger, at kritikken mod ham generelt er udtryk for en hets. Jeg vil gerne udlægge min karriere som præst, og jeg er ikke gerne, at jeg skal fange til det. Så du har aldrig været på kanten med loven? Du har aldrig været politiet med loven? Nej. Nej. Du har ikke gjort nogen gravid heller i kirken? Jeg tror, jeg bliver taget nogen faktisk. Jeg tolker ting. Altså, de kan se alt, hvad de vil. Jeg lover, at jeg er ikke en, der lyver. Jeg lyver ikke. Yeah. De er psykisk syge og har en dårlig hjerte. Og Gud kommer til at belønne dem for, hvad de gør. I dag så skal der ikke så meget til at lave et trosamfund. Man skal sådan set bare egentlig have 50 mennesker, så kan man blive trosamfund, som bliver registreret i kirkeministeriet. Og du behøver jo ikke etablere dit eget trosamfund. Du kan bare starte. Altså enhver kan jo starte en gruppering og kalde det for en kirke, og enhver kan kalde sig selv for en præst. Ligesom enhver kan kalde sig selv for politiker. Og hvis der så er folk, der vil stemme på dig, jamen, så er du politiker. Og hvis der er folk, der gider at høre på dig, når du kalder dig selv for en præst, jamen, så er du præst. Så på den måde, så er det jo ikke en beskyttet titel. Det er det ikke. Alle sammen arbejder jo hårdt med at blive set af ham og blive anerkendt af ham. Fordi hvis man ikke blev anerkendt, hvis for eksempel han snakkede dårligt om dig, så ville resten af kirken have dig også. Det budskab, han gav til os, det var, at vi skulle kun være hans ven. Vi måtte ikke være ven med hinanden. Vi skulle tilbe ham.
vi skulle respektere ham, vi skulle adlyde ham. Han er jo en gudsmand, der er aldrig noget galt med en gudsmand. I den måde, de bruger Gud på, det er jo ved at tage det, der er dybest. Og hvis Gud har sagt det, og hvis du går op imod din leder, enten ryger du måske til helvede, men du kan også blive besat af en dæmon. Vi starter i kirken meget, meget tidligt. Og vi aner jo det fleste også ikke om noget som helst, hvad der indgår sex og mænd og alle de der ting. Det gør vi jo ikke. Så det er ham, der ligesom lærer os det. Han giver os gode råd om mænd og drenge, og hvem vi skal date, og hvem vi skal date. Og vi piger, vi skulle være vores mænds lyder, det vil sige, vi skal bare sprede ben, når det er, de siger det. Altså, fordi det siger Bibelen. Og står det i Bibelen? Når jeg hører, hvad Felix har sagt til Jasmin, jeg synes, det er dybt. Altså, jeg bliver rørt, det gør jeg faktisk, fordi jeg synes, det er så trist. Og så beskæmmende, og så grotesk, at der er mennesker, der er villige til at så fuldstændig fordreje og forvanske og ødelægge andre mennesker, ødelægge troen. Og seksualiteten i en bibelsk sammenhæng er noget utroligt smukt og fint, hvor du hengiver dig til den anden, og hvor de to de bliver ét. Hvordan du kan få det til at handle om noget af det andet, er med en gåde. De her sekteriske præster, om du vil, de kan jo bruge masser af forskellige magtmidler. Sex er som regel, en del af det faktisk, fylder sex ret meget i de her sekteriske bevægelser, fordi det er jo en måde at få magt over mennesker på. Hvis du virkelig elsker din præst, så giv mig din krop. Dit legeme tilhører jo også Gud. Vi åbner os mere og mere op, os piger, over for ham også, og vi bliver mere og mere trygge, og det startede med, at man bare, du ved, giver hinanden et kys på kinden, ikke? Sådan, og så smutter man. Og det blev bare til sidst til, at han ikke pludselig ville kysse mig på munden. Vi sidder en dag inde på det her kontor her. Det er mørkt udenfor. Og jeg kan huske, at vi sidder og snakker sammen med mig og ham. Han prøver at profetere for mig og siger, men kan du se de her træer udenfor? Kan du se de her tre grene her? Det er dine tre børn, du kommer til at få. Og hvad hedder det? Det er så Gud, der har vist ham, at ja, jeg kommer til at få tre børn. Ikke? Så efter det, så siger han så, ved du godt, at hvis man går i seng med sin spirituelle far, altså hvis du går i seng med mig som din spirituelle far, så vil du kunne få alle de her gaver, jeg har. Hvis han bruger sådan at kysse mig her og rører mig nogle forskellige steder, prøver at tage trusserne af mig, og jeg holder jo fast i de der, altså, begynder at tage sit tøj af, fortsætter ved at røre ved mig, og vil gerne, at han prøver at kysse mig, og siger til mig, jeg vil jo gerne, og altså, det er jo bare, altså, det er jo bare ham. Jeg får så sagt nej. Jeg får sagt nej op til flere gange. Men der kan jeg bare se hans ansigtsudtryk. Det altså, ændrer sig bare. Og han bliver bare mere og mere aggressiv. Så han prøver jo så at have samleje med mig. Jeg kan ikke skrige, fordi jeg kommer i det her tilstand. Jeg kan ikke skrige, jeg kan ikke råbe, jeg kan ikke noget. Til sidst så opgiver jeg. Jeg kæmper ikke imod. Felix indrømmer at have haft seksuelle forhold med en række kvinder i kirken. Men han siger, at der ikke var tale om tvang. Han vil ikke fortælle os navnene på de kvinder, han har haft sex med. Jeg har haft nogle forhold, som er ikke normalt for en præst, der kunne have med en skærkmærke. De er kede, de er meget kede. Og i modsætning til de mig, jeg ville stoppe med at være præst. Det hele var fint, men jeg nægtede også i starten. Jeg nægtede, hvorfor? Fordi jeg skulle beskytte deres liv. Burde du så ikke som præst og som deres spirituelle overhoved sige nej til sex? Jeg har sagt nej meget langt, tror mig. Det er ikke fordi, jeg har sagt ja til alt. Jeg har sagt nej, men så har jeg givet op på et eller andet tidspunkt. Du har kone og børn. Hvorfor har du haft et behov for at have forhold til nogle andre kvinder, som var i din menighed?
Jeg kan ikke svare. Det er ikke fordi, det var noget planlægt. Det er ikke fordi, det var noget, jeg nogensinde tror, jeg ville gøre. Jeg har aldrig troet, jeg kunne finde på sådan noget. Altså, jeg ved ikke, jeg kan ikke. Hvis jeg skal være ærlig, på en eller anden måde, jeg føler mig også misbrugt. Jeg ved ikke, hvor meget de der mennesker, de kræver min opmærksomhed. Og de her kvinder, har de alle sammen været over 18 år? Ja, selvfølgelig. Ifølge Jasmin fortsætter de seksuelle relationer de følgende 3 år. Sammen med en række andre kvinder bor hun i huset ved siden af kirken. Her deler hun værelse med en anden kvinde. Han bor ovenpå, han nøglerne ned til der, hvor vi bor. Prøvede vel at gå i bad med mig, mens hans kone var ovenpå. Rør der nogle steder og kysser der. Hun føler, hun bliver manipuleret til at fortsætte. Jasmin er sagt. Det er jo normalt. Altså, du er stadig min spirituelle datter, og jeg vil stadig være der for dig som en spirituelle far. Og, altså, nu har du set min svaghed. Altså, det sidste, man giver mig op. Altså, og det er også det, der har været nogle gange, hvor det er, at man bare siger, men så gør det dog for helvede. Altså, han fortsætter bare. I oktober måned 2018 besvimer Jasmin og bliver sendt på psykiatrisk hospital. I hendes journal fremgår det, at hun har selvmordstanker og at hun kollapser under indlæggelsen. Hun beskrives som meget bange og forpint. Lægen noterer også, at hun har haft en traumatiserende oplevelse med et seksuelt overgreb. Jeg får en depression, og det kommer stille og roligt. Og det kommer af, at jeg isolerer mig fra kirken. Jeg kommer ikke i kirke. Og det gør så, at jeg faktisk angst, altså social fobi. Jeg kan ikke være sammen med folk. Og det kan jeg ikke, fordi at jeg sidder og tænker, at hvis præsten han er sådan, hvis fælles han er sådan, så er alle de andre også sådan der. Kort efter forlader Jasmin kirken. Det fraråder mig at gøre, fordi det havde Gud sagt, at det skulle jeg ikke. Hvis jeg gjorde det, jamen, så kunne jeg bare sælge min sjæl til djævlen, fordi så ville jeg dø. Og det var det, han brugte meget. Altså sagde til os, hvis vi går tilbage til vores gamle liv, så er vi færdige, så er vi døde. Og der tænker jeg, nu er det kraftedme nok. Nu siger jeg det her til nogen. Og så er jeg pisse ligeglad med, om de stoler på mig eller tror på mig. Jeg skal bare have det sagt. I marts 2020 anmelder Jasmin sig til politiet for voldtægt. Herefter begynder sagen at rulle. Bare få dage efter kontakter en anden kvinde, Michael Laursen fra Frikirken. Hun hævder, at mindst 7 kvinder er blevet krænket seksuelt af præsten. Da jeg hører om sagen i Aarhus, så er det jo en af de absolut værste sager, jeg har hørt. Altså, så de her mennesker er blevet frataget dem selv. De har mistet sig selv. Så tro er så smukt og fint, det er blevet brugt imod dem selv. Hun er meget bange for at fortælle mig det. Hun er meget bange for at på en eller anden måde skade Guds værk, hvis man kan sige det sådan. Og så findes der sådan nogle organisationer som Inside Out for eksempel, og andre, der så hjælper. Jeg modtager et opkald fra Michael Laursen, generalsekretæren i Frikirkenet, om at der er en sag i Aarhus med en præst, som har forgrebet sig, manipuleret og udsat nogle kvinder for psykisk vold. Meget hurtigt tænker jeg jo, at det lugter langt væk af sekt og i bakkirke, for det er jo præsten, der totalt enevældigt styrer det hele. Hvis de var under 18 år, så havde hele det sociale væsen kørt ind og gået ind og har hjulpet. Altså så har det været en helt anden, så politiet går ind, og så er det på en måde været lettere at hjælpe dem, fordi der er der ligesom et system til at håndtere, når de er under 18 år. I det øjeblik, de er over 18 år, så er der ikke rigtig noget system. Altså, så er man faktisk desværre rigtig dårligt stillet. De klip, jeg har set fra hans kirke og hans møder, så er han godt nok voldsom. Jamen, han står over og slår på folk, mens han bærer for dem og hiver dem rundt i dæmonudfrielser og skriger og råber og spytter dem ind i hovedet. Så det er helt klart en ekstrem frikirke, vil jeg sige. Ifølge Camilla Johnson er der adskillige sager om sekterisme rundt om i landet,
hvor ofre og pårørende har henvendt